Vi har kørt Mercedes lige knap 1,5 år nu. Vores virksomheds primære funktioner er kontrol og inspektion. Det kan være en fjernvarmeledning. Vi kontrollerer kraner. Det kan være rørsystemer på atomkraftværk. Det kan være olierørledninger. Vores primære opgave med den type biler her, det er røntgenfotografering af eksempelvis svejsninger. Så vores inspektør kommer ud med bilen, og når han kommer ud med den, så rækker han strøm til. Og inde i bilen ligger der en fremkaldermaskine. Den bliver varmet op. Han tager noget røntgenudstyr ud, og så begynder han at lave nogle røntgenbilleder af de her svejsninger. Og når der er lavet nogle røntgenbilleder, så bliver det fremkaldt fuldstændig ligesom gamle dage på hospitalerne. Så bliver de vurderet. Så vores opgave er at sikre den kvalitet i forhold til myndigheder eller kundekrav. Det, som har været vigtigt, det er at have en bil, som var stabil. Med et brand bag os, med et højt serviceniveau, som vi har behov for det, så er der også nogen til rådighed. Det er klart den bil, som viser sig mest funktionel og mest driftssikker i forhold til de ønsker, som vi har. Det har med al tydelighed vist sig, at Mercedes er den mest økonomisk fordelagtige bil at have på lang sigt. Det er den, der har det færreste nedbrud, og serviceniveauet på dem er meget højt. Det er jo klart, at det er en del af ens brand. Vi er jo virksomheder, som lever af kvalitet, og derfor også udadtil vil vise, at vi har styr på kvaliteten. Vans. Born to run.